Hej alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video på min kanal. I dag kommer jeg til at spille noget Fortnite, og der laver vi kun Invincible Skins Only Challenge, hvor jeg kommer at bruge farven af våbne. Så jeg har jo det her hjul her, som jeg skal spinde. Og så hvis jeg får Adam Eve, så er det blå. Hvis jeg får Duplicate, hende jeg har på lige nu, er det lille. Hvis jeg får Omni-Man, så er det kun guld. Og hvis det er Invincible, så får jeg Mythic. Og jeg har næsten alt. Jeg mangler kun alle de alien skinnet. Og så lad os spinde og se, hvem vi får. Og hvis jeg lyder lidt snottet, ikke? Okay. Godt. Okay. Så tager jeg lige Invincible, så lad os lige tage Invincible. Så skal jeg lige søge. Men hvad for en style? Invincible eller Black and Blue? Jeg tror vi tager Invincible. Original. Ja. Og så lad os lige komme tilbage. Nej. Nej. I skal sidde og vente sammen med mig. Psych, I troede. Aha. Så der. Det her, det er Invincible-spil. Er vi klar? Fordi det betyder godt, at jeg kan sætte lyd til musik, ikke? Okay, så. Jeg kommer til at sidde. Jeg må kun bruge Mythic. Ja, det bliver ret hårdt. Så jeg er ikke den eneste, der lander her. Åh nej. Vi bruger den der glider. Rigtig mange gode folk, der er gode til det. Jeg må rigtig gerne bruge våbne indtil at jeg får andre våben, indtil at jeg får en Mythic. Det er en regel. Det er det seriøst. Jeg skal bare direkte herover, altså. Ægter. Så på grund af, jeg er ready. I'm ready to go. Det var da ret fedt. Oh my god, hvor er jeg dårlig aim, bro. Oh my god, jeg lægger! Der kan I se, jeg lægger. Han er død. Flere. 2 bosser.
fans line. Og der er jo faktisk en god chest lige her. Så går over til markedet. Jeg fik en idé. Nu lander det ikke. Der går det sgu lige nogle vegne. Jo, hvad så? Der har vi en. Der har vi en sniper. Så skal jeg smide alt. For... Ah! Nah, bro. Den lille lort. Nå. Der døde jeg. Øj, hvor irriterende. Okay, vi kommer tilbage, når jeg er ude i lobbyen. Blæh. Så er jeg ude i lobbyen. Okay, så lad os lige gå. Er jeg god til at danse? Red dance. Okay, så. Lad os lige få fundet hjulet frem. Så lad os spinde. Så får vi kun guldvåben. Nu skal jeg bare gøre præcis det samme. Så skifter vi til Omni-mand. Nu skal jeg selvfølgelig have Omni. Okay, så nu har vi ham, og vi må godt bruge guldvåben. Ved I hvad? Vi kommer tilbage, når jeg er inde i spillet. Bye bye. Pickle. Okay. Og vi skal selvfølgelig lande Masked Meadows. Jeg er i hvert fald ikke den eneste. Big face blue and a cool no. Ved du hvad? Jeg gør det samme trick som den anden person. Jeg bare lader gå. Fordi jeg har jo guld. Jo, hvor skal du hen? Ja, han går derovre. Jeg går til Delbit-markedet. Hvorfor er der så mange, der kan lande her? Okay, jeg må kun bruge
den her guldvåben. Det var da ret nemt. Jeg kan altid godt bare lide at have sådan en til mig. Lige når han er mig. Jeg vil ønske, at der var en guld shotgun omkring mig. Nummer 3. Seriøst, mand. Sender det på Midas. Ja. Jeg køber de våben, folk kommer til at kunne bruge. Prøv lige, jeg skal have fuld liv. Fuld shield, mener jeg. Jeg gør det samme som den person. Men det kan godt være, at den her person bliver rigtig vred. Ja. Så skal jeg lige føle det samme, som jeg følte før. Jeg ser detaljerne på bladet. Flotte blad. Masser af detaljer. Det er en af naturens vigtigste ting. Jeg keder mig. Og så kommer jeg lige til det. Der er en. Så skid. Men så skal jeg være sådan klar. Jeg elsker det der. Jeg kommer lige tilbage, når der kommer en person. Ej, jeg glemte at starte. Jeg dræbte personen i Walden, og så kom de og skudde mig. Okay, men stop. Jeg var det her, okay. Det var mit, så jeg kommer tilbage, når jeg er ude i lobbyen, okay. Så er jeg ude i lobbyen, og så skal jeg ind, og så gør jeg mig klar til at skifte. Og så gør jeg bare ind i latest quiet. Så skal jeg bare lige scroll op her, fordi så er jeg hende der. Og så skal jeg egentlig bare gå ned til det der skin, jeg har på lige nu. Og så har vi dem der. Så lad os lige få åbnet. Så spiller vi.
Og det her, det er det sidste spin. Den person, jeg ikke får. Please, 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 please. Nej! Må jeg ikke spille igen, please? Og hvis det bliver Adam Eve igen, så bruger jeg hende, please. Tak. Yay! Sådan der. Så fik vi sgu gjort det. Jeg elsker også det her skin, bro. Det er så hårdt. It's too good. It's too nice, man. Skin er for nice. Too nice, man. For nice. Altså, too nice. Too nice. Too nice. Big Facebook and a good dough. Yeah! Yeah! I'm a type boy. I live on the video da bow. Nani nani na na no no. Miss ne no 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 no. Hey, yay. No man no no. Himan ni man ni na no no. Hadi da di da ara bodo. Eke kuku ka duku. No man to to. Shubi du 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 to. Sudi du di go. Hudi good to. Big face to duka. Wow. Jeg er jo en superhelt, som kan kopiere sig selv. Så. Så kommer vi tilbage, når jeg er inde i spillet. Så kom jeg ind. Så lægger vi. Kom så. Kom så, bro. Ja. Vi bytter ham. Okay. Så. Der er Fletcher Kane. Der er mange, der vil lande der så. Jeg tror ikke, der er så mange, der vil lande her. Fordi de tror nok, at jeg ikke går derovre. Så lander vi lige der. Nej. Oh no. Humpty Dumpty, where are you? Humpty Dumpty, where are you? Undskyld, undskyld til alle de gamle mænd, der så en video. No, I don't wanna see a man type bow. Ay, I bo. Ow. Hvad? Det er okay. Jeg vil ikke dø allerede. Jeg går ned, Robby!
Kar! Du våger jagte mig. I våger. What the hell? Hvorfor kører den? Stop den. Oh my god damn me. Dot. Holy crap. Han er ramt hårdt. Oh my god, et HP, og så død! Der er også en lamme her. Der var jeg 100% noget healing. Oh my god. Okay. Og jeg skal op til den der bil. Og det er nu. Jeg kommer sgu tilbage. Hvad er det? Jeg må kun bruge lille våben. Har jeg et lille? Nej. What the? Hey, bro, what the? Hey, why? Au.
Ja. Åh, der er lille! Lille, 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 lille. Og lille! Og lille! Der er sgu masser af lille våben til mig. Jeg beholder sgu lige den her. Må jeg gerne bruge den her? Nej, det må jeg ikke. Så skal jeg sgu også lige ud, og så skal jeg smide den i havet. Så der ikke er nogen, der får sådan en gratis myfik. Ikke rigtigt? Ikke rigtigt. Nummer 3. Nå, og lad mig da sige, nummer 3. Ej, anabo. No. Facebook, anabo. No, jo. Vi ses. Vi ses, mine elsker. Hallo, og vi spiller ikke med Adam Eve. Vi er færdige med den her challenge. Fordi jeg tror, jeg vinder. Hvis jeg vinder det her spil, så er vi færdige. Og jeg håber virkelig, at jeg er færdig, fordi det har taget rigtig lang tid at filme. Jeg har spillet i sådan 2 timer. Jeg prøver at tænke på redigering også, men sammen er det meget. Og det er ret irriterende at være YouTuber. Det er vildt dejligt at være YouTuber, men det er også vildt meget arbejde. Men hvis I godt kunne lide den her video, eller hvis I godt kan lide videoen indtil videre, så husk at smide et like og subscribe. Jeg sætter stor pris på det. Og ellers så vil jeg bare lige sige... Oh, yes! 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 Nå, det er endnu en sniper. Jeg tror, det var sådan en... Ligesom den der Mythic der. Sådan en. Vi skal op på tankstationen. Og få gjort den her healet op. Ej. Åh. Kom så. Kør. Så er jeg væk. Kan du ramme? Ej, det kunne de sgu ikke. Men de kommer 100% efter mig. Hvilket er derfor, jeg gør det her. Kommer du ikke lige efter mig? Oh shit, Thor. Oh shit, not good. Oh shit, very good. Jeg tror, jeg smider den her. Og det er min riffel. Hvem var det, der skulle efter mig? Skal vi se, om de kan ramme mig? Hvad? Hvad hvis jeg rammer dem først? Hvor er det dårligt kvalitet, det der? Hvorfor ser det alt så dårligt ud? Her ser det bare godt ud, men sådan når man zoomer ind. Jo. Okay, så 13 minutter her. Det tager rigtig lang tid det her. Hvor fanden? Ja, den der person, jeg ligesom skadet meget.
Jeg tror, jeg vinder det her spil. Ja. Men den her sniper kan jeg snipe så mange folk. Jeg har mere view. Hvor fanden er de andre folk? Okay, så skal vi derhen. Og mod øen. Seriøst? Ja, der kunne være nogen på broen. Det er der også 100% ikke. Okay. Tag et stort risk. Big risk. Jeg kan også gå over Shining Spin. Nå, gemme mig her. Så er det der! Jeg skiftede plads midt i. Det var dem, jeg dræbte. Crap! Jeg er så glad for, at der ikke er fall damage på sådan den her. Det er jeg seriøst så glad for. Ellers så ville jeg have været død lige nu. Sej kanin. Jeg er ikke bange for den. I'm swagging, I'm swagging on you. Nå, okay. Hvad har jeg? Ja. Den her. Det var dumt. Nu folk kan jeg alle folk, der så det der, ved jeg i den her busk. Hvad er det for en fugl? Det party. Den er ikke den igen. Okay, jeg er inde i cirklen. I wanna eat that dough, maybe gonna leave me my own mama. Down there, ooh, I just like the way how you feel it. Let it feel it, it's like ooh, take away the pain. Må der komme nogen løbende fra et eller andet sted, som jeg lige kan half-snipe. Hallo? Er der overhovedet nogen? Ja, er det bare botsal, som bare står stille?
Jeg står her og camper. Oh my god, hvor er det kedeligt. Jeg vil snipe en. Der kommer en. Der kommer en person. Jeg er stadig i den nye cirkel. Folk, der kæmper. Oh. Prøv at tænke, hvis de lander i bussen, og så gør jeg bare bang, bang, og så dør det. Det var crazy. Jeg tror, at den her kommer til at redde mig. Det lyder så scary, det der skulle prøve at lytte. Ja, det er lige dernede. Det, jeg ved det. De er lige dernede. I know it. Kun 4. Jeg sætter. Det var ikke mig. Ikke crash! yes. Nogle gange crasher mit spil. Og det har været vildt irriterende. Hvor fanden var det, den der person døde? Hvis jeg overlever det her, ikke? Det vil være sindssygt. Det er mig mod en anden person. Lige sige, at jeg vinder. Lige sige det. Den lille banan. Den lille lort der. Det er en rotte i luften. Det er det der person er. Nej! Ja, ja. Jeg vil mega gerne ikke dø. Det tæller seriøst. Det tæller som at gå ind for mig. Jeg synes, jeg klarer det mega godt her. Jeg klarer det super godt, faktisk. Skal vi se her. Match stats. Jeg synes, jeg har gjort... Kun? Okay. Jeg synes, det her... Det var et sindssygt godt video. Så, tak fordi I så med. Håber, I kunne lide den her video. Og